Autofokus, tak for det. Det var lækkert. I dag skal vi se på alle de ting, jeg har købt. Simpelthen, jeg har købt nogle nye ting. Jeg har flyttet til at shoppe, og så har jeg også fået nogle donationer, som også er blevet brændt af på noget, som rent faktisk er meget, meget relevant og vigtigt. Lige nu er autofokus slået til, så hvis der er mærkelige ting, så er det fordi, at autofokus er slået til. Det kan godt fuck lidt op en gang imellem, det kan det. Her er en af de nye ting, jeg har købt. Det her, hvis den vil fokusere på det, trykker lige her, så gør den det garanteret. Yes. Right there. Det er min Sony myggemikrofon, man kalder det sådan en clip-on mikrofon, og den er lavet til kamera, den er ikke lavet til computer, så hvis I overvejer at købe den, jeg kan godt lægge et link til den under videoen, hvis jeg husker det, så skriv det lige, så smider jeg linket ind. Og den kan man godt købe, men den er ikke lavet til computer, den er kun lavet til spejlreflekskamera, fordi den lyder ikke særlig godt på computer. Men det er i hvert fald en af de ting, jeg har købt, den kostede 300 kroner på Amazon. Ja, den fik jeg her et par dage efter, at jeg havde købt. Jeg fik faktisk 3 dage efter, at jeg havde købt, tror jeg. Ja, den er rigtig lækker, fordi så kan jeg gå rundt med mit kamera og svinge det rundt og sige, se alt det her. Og hvis I kan mærke til det, så er min stemme stadig lige så høj, som den var, inden jeg vendte kameraet væk. Og det er fedt, det kan jeg godt lide. Det giver en rigtig fed effekt. Og så er det også stereo, det burde I kunne høre. Hvis jeg siger sådan her med, så burde I kunne høre det. Ja, det er stereo. Det er godt, hvis jeg har stereo headset, altså. Det er ret normalt at have. Det her er den gamle mikrofon, som jeg stadig bruger. Det her det skal jeg bruge, hvis jeg skal ud og filme vlogs, MPF, hvis jeg skal filme nytårsaften, du ved, ting, hvor der sidder mere end mig alene. Men udover det, så fandt jeg faktisk ud af en fed ting, hvor jeg sætter mig også lige ned, fordi det er så hårdt at stå op. Jeg sidder i modlysdæk, som der. Jeg fandt ud af en ting i går. Jeg fandt ud af, at hvis man tager en mikrofon indgang på et spejlerfiskamera, det er en mini-jack. Men hvis man sætter en Y-splitter på, som for eksempel den her lille satan, vil man ikke få. Jeg kan ikke en finger fri. Come on. Den her lille sag. Focus. Focus, goddammit. Focus. Det her er i hvert fald en Y-splitter. Jeg kan ikke fokusere på den. Men hvis man får sådan en her, så kan man sætte den i kameraet. Måske den her, den kan jeg ikke komme ind i, men jeg har forlængede ledninger. Og så kan du faktisk sætte to af de her mikrofoner til. Det vil sige, hvis du er ny YouTuber og gerne vil lave noget, hvor du interviewer folk for eksempel, så kan du overveje at købe to af de her Sony-mikrofoner, og så simpelthen sætte en Y-adapter på i dit kamera. Så optager den for begge mikrofonerne i stereo, og det er super fedt. Jeg har testet, at det virker. Jeg satte det sammen med den her, min røde stereo. Jeg ved ikke, om det, jeg kan ikke huske, om det er stereo-mikrofon. Det satte jeg den sammen med, og det virkede sådan set rigtig godt. Så det kan man gøre, hvis man sidder og tænker, hvordan skal jeg kunne interviewe folk, hvis jeg kun har et spejlerflexkamera, og det skal være skide lækkert kvalitet. Udover det, så købte jeg for min egen penge det her røde forlængerkabel. Det er sådan et mikrofonkabel til, hvis jeg nu skal stå længere væk, fordi den her ledning er kun en meter lang. Jeg tror, det er næsten maks det her, for hvor langt man kan bevæge den væk, og det er ikke så langt. Udover det, så skal vi se, hvad jeg ellers har købt. Så nu fjerner jeg lige fokus for mig selv her. Undskyld, videoen sejler lidt. Det er altså ked af. Det gør den tit, når jeg fører kameraet, så sejler det hele rundt. Det her det er min mikrofon, som I nok kan genkende. Det her det er det popfilter, jeg har købt. Kan jeg zoome lidt ud egentlig så? Nej, det kunne man ikke. Det her popfilter, jeg har købt, jeg kan ikke sætte det på her, fordi det bliver simpelthen noget lort. Så det er godt, jeg brugte mine egne penge på det. Det smider vi lige herned. Så, men ja, godt. Men jeg har også brugt mine egne penge på det her røde mikrofonstativ. Det kostede 600 kroner. På Amazon også. Jeg har købt alle de ting, jeg ser nu på Amazon. Og det er pisse lækkert, fordi min mikrofon, den vejer, jeg ved ikke, den vejer jo et kilo. Den er rimelig hæftig tung. Ja, rimelig tung. Og det her stativ her, det kan bare, altså det er styrbar. Det er pisse nice. Og det er et røde stativ. Jeg ved ikke, prøv at gå ind på hvad fanden hedder det her, Amazon, og så søg på røde microphone holder eller et eller andet, så kommer det nok frem. Men det er simpelthen bare sådan en mikrofon, der lige, eller sådan en mikrofon, der lige strapper fast her. Og så kan ledningen køre herop under de her bånd her, op her. Rigtig, den skal køre over her, men jeg har ikke lige fået. Og så sidder der sådan en her. Og så fiser den herud. Og går ned igennem og ind i mikrofonen. Og det er super lækkert. Ja, det er en af de ting, jeg har købt med egen penge. Og så selvfølgelig min mikrofon, som jeg snakker i lige nu. Og så det her kabel her. Og så har jeg også købt noget for donationspengene, som vi skal se på. Jeg har købt hele den her grønne væg af stof. Det her er min nye green screen. Den er meget nice. Jeg har ikke researchet så meget, hvordan man fandme får lov til at fungere ordentligt i øjeblikket. Jeg har set, at Brian har lavet det, men min, den skal lige hænge lidt, sådan så alle krøllerne de lige bliver fladet lidt ud, og så måske stryge den en gang. Jeg har ikke fået de klemmer, jeg skal bruge nu til at strække den ud, fordi man kan få sådan nogle klemmer. Så skal jeg lige fokusere en gang.
det er godt. Man kan få sådan nogle klemmer, sådan, sådan at man kan spænde den ud på stængerne, sådan, så ikke at den sidder så slasket, som den gør nu. Fordi de der bølger, der går der, de vil helt klart gå ind og påvirke chroma key-effekten, og det er lidt noget skidt. Men i øjeblikket hænger den bare for lige at blive strukket ud, og fordi jeg lige skal have fundet ud af, hvordan fanden jeg skal bruge den. Det er et ret stort stativ. Det her, det er stativet, som det mellemste, det kan blive. Det kan blive meget længere, og det er et motherfucker stativ, hvis det er meget længere, for det kan faktisk blive en hel meter længere, og så vil det stikke godt og grundigt ind i den reol, der er derovre. Og det vil ikke være så fedt. Det kan jeg godt forstå. Ja, mine nye lamper, det er ikke nye, skulle jeg sige nye lamper, det er mine dejlige gamle halogen spots, som er gode at bruge til filmning, så længe man lige husker at ændre lidt på, hvad er det man kalder, lyseffekten, det ved jeg ikke, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men ja, det er mine nye stativer, det er to store stativer, der kan blive 3 meter høje, og så stangen der, den kan gå fra 1 meter til 2 meter til 3 meter, alt efter hvor langt man har behov for den. Greenscreen er 2x3 meter, så lige nu der hænger den, hvor den er 2 meter bred og 3 meter lang, og så har jeg så bare foldet den dobbelt, så den er faktisk 1,5 meter lang, og så selvfølgelig 2 meter bred. Det er en udmærket greenscreen, den er stor nok i hvert fald. Men som sagt kan jeg ikke begynde at bruge effekten, før jeg får de her klemmer, fordi det er sgu lidt noget mærkeligt shit at se på. Og som et headset, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre med et headset, fordi det er jo skide grønt, og det er jo ikke så skide nice at have et grønt headset på en green screen, fordi det forsvinder altså også, og det ser mærkeligt ud, det ser meget mærkeligt ud. Udover det, så har jeg jo grønne øjne også, jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, det kan man nok ikke, man zoomer sådan rigtig godt, jeg skal lige stå det rigtige sted, det må da være mest lys, så det kan få den til at fokusere mit øje. Hvis jeg da skulle lige med en fokus på 2 sekunder. Og jeg skal lige høre dig. Prøv at høre. Jeg er træt af det danske samfund. Og jeg finder mig simpelthen ikke i det her mere. Nu dropper du. Jeg kan se dig. Jeg ved, hvor der er. Jeg ved, hvor der bor. Nej. Men så er det kraftigt nu. Jeg vil løbe nu, fordi de der lamper der, de edderbærker mig varme. Og jeg har kigget ind på Amazon, nu sætter man ind igen, for jeg er en gammel mand. Jeg har kigget ind på Amazon, og man kan faktisk få rigtig mange lækre ting derinde, til ikke så særlig mange penge. Jeg har set, man kan få, hvis man nu tager en kamera, eller sådan en kamera som det her, ikke? I Elgiganten koster sådan en lens 2200, for sådan en 55-300mm zoomlinse. På Amazon, der koster den 1100, og så har du selvfølgelig også levering, som er 100 kroner, men det er også 1200 kroner versus 2100. Det er lige til at overkomme. Og ting er meget billigere på Amazon. Den her mikrofon er godt nok kostet 300 kroner, men den er også ekstremt lækker. Jeg synes, den er rigtig god. Jeg synes, der er en rigtig god lyd i. Og jeg skulle nok have købt nogle flere ting. Det er faktisk, jeg har købt på Amazon nogensinde. Jeg har ikke rigtig tur, fordi jeg var bange for, at de ikke leverede ud til det danske land. Men så fandt jeg så, at hvis man går ind på amazon.co.uk, tror jeg det er, så kan man købe i Europa også. Det er super lækkert. Så det virker skide godt. Mit Strike 7-tastatur derimod, det virker ikke særlig godt. Det her stjernedyre tastatur, nu vil I sikkert sidde og grine. Det slukker engang, og så tænder det igen. Jeg ved ikke, hvad fanden det problem er. Det er lidt svin. Man finder nok ud på et eller andet tidspunkt. Her er det nye shit. De koster 2,70 kr. Og det smager pissegodt. Det er Coop. Men det smager super godt. Der er ingenting der. Der har sådan noget, det tror jeg, der har noget Fanta-ekstrakt i eller et eller andet. Det er nok derfor, det er så billigt. Det er skide godt. Og mit navn er Gæksi, boing, boing, gæshuk, buff. Og jeg ved godt, fokus har været lidt ringe. Og jeg ved godt, der har været lidt savt på linsen. Nu skal jeg lige... yes, run in the face of you. Men det burde være fikset nu. Og jeg håber, I nyder mikrofonen. Og jeg håber, at jeg helt klart kan bruge den til nogle andre ting også over det her. Og nu er det stadig... Fuck up, hvad er det? Er det sædet, der kommer på linsen nu? Altså, man skal fandme aldrig tørre den af med ens tøj, hvis man lige har wanket. Der får den lige spyt der. Ah, yes. Very nice. Det her, det ser I ikke. Alle jer, der ser med og elsker kamera. Det har I ikke set. Okay. Mit navn er i hvert fald Gex, og autofokus, det er noget Gud har satan har sendt. Altså, det er virkelig det værste shit i verden. Nu går det helt godt igen. Tak. Vi ses alle sammen. Hej, det er godt.